Johnny Nielsen fik en søndag morgen et ildebefindende, og det viste sig, at han havde fået en blodprop i hjernen og blev lagt i højre side. John har fået en fantastisk god behandling. Først på Holbæk sygehus, og derefter i Vordingborg, hvor han har været til genoptræning. Der var en aften at fortælle lidt om, hvad hjælpemidler man kunne få til at hjælpe benet med at bevæge sig, og det var faktisk helt fantastisk. Så man kan sige, at miraklernes tid er ikke forbi endnu. Vi skal nu høre bandagisten Jan fortælle om dette, hvad det går ud på, og så også med John, hvordan det føles for ham i forhold til bare en fast skinne. Jan, I har et mirakelapparat til folk, der er dårligt gående. Hvad går det ud på? Jamen, det går først og fremmest ud på, at vi før i tiden har sat skinner på vores patienter, som har haft en hjerneblødning, eller som har været født med en hjerneskade, eller som har haft sklerose, eller haft Parkinsons syge. Og det vi har nu, det er, at vi har noget, der hedder FES, funktionel elektrisk stimulering, som er nyt i det, at vi kan gå ind og stimulere over lårfunktion og fodfunktion, således at patienterne kan gå på den måde der. Og du har monteret et på Johnny Nielsen, og nu beder du John om at gå. Ja, du må gerne gå, John. Og det, der sker nu, det er, at der sidder en fodsensor nede i bunden, som er med til at måle, hvornår John han løfter sin fod, og hvornår han sætter den i. Det vil sige, at når hælen kommer i, så slår strømmen fra, og når hælen bliver løftet fra, så bliver der sat strøm til. Og den sender så et signal op, som jeg har fundet på Johns underben, hvor de nerver, som egentlig er intakte, fordi det er jo en central skade, John han har, så vil foden løfte sig i fasen, hvor han kommer frem her. Samtidig med, så sker der det, at vi prøver at holde Johns knæ, så når John han lander på sin hæl, så vil elektronikken komme ind. Går du bare lidt videre dernede af, John, og så prøver jeg at stoppe for strømmen, og jeg skal nok sige til, når jeg stopper for den, så er du klar. Og det gør jeg nu. Og jeg tænder for strømmen igen. Så det vi ser, det er, at patienter vil få et aktivt løft, og man får faktisk en bedre cirkulation i benet. Man får lov til at bruge sine egne muskler ved det her system her. Plus at man får en mere muskulaturen adopterer bedre den strøm, som kommer, som giver patienterne altså en meget bedre flow og en meget bedre gang og symmetri. Jan, hvad er det her apparat? Det består af 3 dele. Hvorfor er der noget over knæet? Det består faktisk af 4 dele. Så det består af en fodsensor, en intelligent fodsensor, som måler, hver gang John tager et skridt, så måler den, om han går på noget blødt, eller han går på noget hårdt, om han går på trapper, eller hvilken fart han har. Og det signal, det sender den op til den lille enhed, der sidder op under knæet, som så modtager den og sender strømmen videre hen til de muskulaturer, som vi gerne vil stime op, vi gerne vil løfte. I gamle dage, der havde man noget, som skadede benet. Jeg vil ikke sige, at det skadede benet, men man havde en anden type elektrode. De elektroder, som vi kører med nu om dage, er bomuldselektroder, som er baseret på vand. Det vil sige, at man sætter vand på dem, og som har en meget stor overflade. Hvorimod i gamle dage, der brugte man gel-elektroder, altså klistrende elektroder, som man skulle sætte meget, meget præcist oven på nerverne, som gjorde, at foden ikke altid gik den vej, som vi gerne vil have, og var rigtig svært at bruge. Ikke sagt, at det ikke fungerer godt, for det kan det også godt gøre, men det kræver, at man får nogle tatoveringer på benet, lige nøjagtigt på det sted, hvor at elektroderne de skal sidde henad. Sådan et apparat, det har jo kun eksisteret her i 10 måneder, og her i starten er alting jo rasende dyre. Hvor dyrt er sådan noget? Altså hvis man køber bundapparatet, som bare er bunden, så koster det 34.000 kroner plus moms, plus den tid, som bandagisten skal bruge på det. Og hvis man skal have topmodellen med, det vil sige, at man også skal styre låret, så knæet henholdsvis ikke kan overstrække, eller man kan sætte den på forsiden, så man kan få benet til at svinge hurtigere frem, så koster det 54.000. Og fordelen ved det her er mod det, John går i normalt, det er, at knæet det bliver ikke overbelastet, det bliver ikke ødelagt af det her system, som I har.
Det er sådan, at når man har et lamt ben som John, så den lægmuskulatur, som sidder på bagsiden, kan godt gå hen og blive lidt stiv. Og det vil sige, at det vi ofte ser, det er, at tåen den hænger i gangen, og vi ser også, at knæet det overstrækker, hvilket det absolut ikke har godt af, fordi det skaber en helt kædereaktion af et dårligt flow, en dårlig gang. Ved hjælp af den nye FES L300, så får vi altså et løft i foden, men vi får også en bøjning i knæet, og det vil får vi sat en meget mere homogen, symmetrisk gang i gang. Plus at de her ting, de snurrer rigtig meget. Det snurrer på låret, og det snurrer ude på lægen. Og det gør de her patienter, som egentlig ikke kan mærke så meget. Plus det mærker, hvor deres ben er henne i rummet. Og det giver altså en meget bedre situationsfornemmelse for patienterne, og en meget bedre speed, et højere tempo også. Sådan et apparat er noget, hvor det er, at du skal lave det helt specielt til John og til alle andre, så det er et personligt apparat. Det er et fuldstændigt personligt apparat. Apparatet er nulstillet, og så får jeg det ind, og så laver jeg nogle muskeltest på patienten, finder ud af, hvor vi har elektrodepunkter, der fungerer, finder ud af, hvordan vi skal indstille det hele vejen igennem. Og så laver jeg en basisindstilling, og så lader jeg patienterne gå, indtil jeg kan se, at nu har vi fået minimum af løft i foden, bedst mulig kontrol over knæet. Og så lader vi typisk patienterne gå i 14 dage, så laver vi en opfølgning på det, og det kan vi gøre op til 3-4 gange bagefter. Det jeg ofte ser, det er, at vi får patienterne ind efter 2 måneder, og der kan vi skrue væsentligt ned på strømmen. Og det skyldes, at patientens nerver er jo intakte, men der er jo en kortslutning oppe i hjernen, som gør, at man ikke kan finde de nerver. Men ofte så viser det sig, at det begynder så småt at finde nogle nye signaler rundt omkring, så vi kan skrue ned for strømmen. Vi kan skrue væsentligt ned for strømmen. Når så I har indstillet her apparatet på den her måde, eller på patienten, er det så sådan, at John selv kan tage det på om dagen? Apparatet er lavet sådan, L300, som vi har her, er enhåndsbetjent. Og dertil har man en lille håndholdt sag, som man selv tænder og slukker på. Og der kan man også selv stille den styrke, man vil have. Så det lærer patienterne selv at gøre. Sklerosepatienter, de er jo rimelig stive om morgenen, og det betyder, at der også i apparatet er en lille knap, man trykker på, og så vil man kunne sidde og få et optræningsfase, altså en optræning deri. Så at man løfter sin fod automatisk i 4 sekunder og slapper af i 8 sekunder. Og så træner man det her op, ligesom man laver en almindelig løbetræning eller et gangbåndstræning over en halv time, hvor man har maks efter 15 minutter, og så går man på en min igen til sidst. Det gør, at patientens læg er med til at adoptere den strøm, at blive meget løsere og gøre, at patienterne kommer til at gå bedre i løbet af dagen. Og det regner jeg også med, at John han skal lære at kunne bruge hen ad vejen her. Så det er altså en stor fordel for ham, at muskulaturen er løs og klar til start fra starten af. Og han kan selv bestemme, hvornår han vil gøre det, om han gør det morgen eller eftermiddag, og hvor lang tid han vil gøre det. Det er mig, der indstiller tidsintervallerne og strømintervallerne. Der er en masse strøm i alt det her. Kan det holde til en hel dags forbrug? Apparatet her og de fleste FES-apparater skal lades op dagligt, og det i moderne tider, der lader vi mobiltelefonen op også. Så den skal, altså alle enhederne skal lades op hver evig eneste dag. Men det er typisk til almindelig gang omkring 36 timer, så man løber ikke tør for strøm. Hvad nu, når John sidder stille? Er det så prikken i benet, eller hvad sker der? Den lille sensor, der sidder nede, har allerede lært ret hurtigt, hvornår John han sætter sig ned, og hvor lang tid det tager at sætte sig ned. Så det slår fra. Det går i dvale. Og hvis man sidder mere end 2 timer, så går den over i sleep. Men når man rejser sig op, så starter det automatisk igen. Så man skal ikke selv tænde og slukke de her systemer her. Det er fuldstændig ledningsfrit. Det alt sammen styres via radiobølger. Sådan et apparat burde alle patienter jo have? Det tror jeg ikke. Altså, det her er jo lavet i Israel, men det er jo ikke Bethlehem, vi har med at gøre her. Jeg tror, at vi skal have nogle patienter, som forstår at tænde og slukke de her apparater. Patienter, som skal vide, altså unge aktive patienter, som har et potentiale. Vi har også prøvet det på børn, og det viser sig, at vi har ekstremt god succes, fordi vi har testet 3 børn nu her på Hvidovre Hospital, og det ser ud til, at det er den rigtige vej i hvert fald for dem. Og jeg tror, at vi vil se fremtiden mere med FES-apparater, end vi har set med statiske scanner før, fordi at muskulaturen får lov til at arbejde, og vi får så meget synergieffekt i resten af kroppen af den her strøm impuls, der kommer i benet,
at patienterne faktisk får et bedre forløb. John, hvordan føles det at have det her på i forhold til det, du plejer at gå i? Det er langt mere behageligt. Jeg føler, at jeg har en lettere og mere glædende gang, end jeg har været vant til. Så det er, i hvert fald for mig er det nummer et. Også at det er, at jeg ikke belaster mit knæ så meget, fordi jeg ikke overstrækker. Er det første gang, du prøver at have det her på? Nej, jeg har prøvet det i ganske få dage før, og det var der, jeg blev opmærksom på, at det fandtes. Så jeg var tilfældigvis på det rigtige tidspunkt, det rigtige sted. Og Janne kom herned for vores skyld, så vi kunne filme det, og det er jo helt fantastisk at få sådan noget tilbehør. Ja, det er udelukkende, fordi jeg er indlagt på Vordingborg sygehus, og Jan han er hernede for at demonstrere nogle af sine ting. Så det var held. Hvor længe har du været her i Vordingborg? Det har været siden den 2. december, så lige godt 2,5 måneder. Det hele det startede en søndag formiddag, hvor det var lige pludselig fik du det rigtig skidt. Ja, det ved jeg sgu ikke om, jeg fik det skidt. Jeg blev i hvert fald dårlig, så det viste sig, at det var en blodprop i hjernen. Og så har du ligget på Holbæk sygehus i en periode? Ja, jeg lå i Holbæk sygehus indtil midten af november, og så startede jeg hernede den 2. december. Og jeg ser dig sådan en gang imellem, blandt andet har jeg lige set dig i Aalborg, og jeg kan se fremskridt, og det er fordi, du er smadret stedig. Det siger man på rørene i hvert fald. Og ja, selvfølgelig har jeg det et eller andet med, at jeg skal sgu have stedet, fordi at jeg er ikke færdig med at arbejde nu. Hvad betyder det for dig at have det her på? Ja, det betyder sådan set mange ting. For det første, at jeg går bedre, så kan jeg tillade mig at have almindelig fodtøj på, frem for et eller andet meget simpelt sandal, som jeg før kun har kunne gå i. Men her, der har jeg mine egne sko på, mine egne pæne sko, og så det er vældig rart at have. Så du kan komme ud i snevejr, så du skal ikke have sandaler på? Nej, jeg kan tage støvler på også. Det er et fordel. Man kan have sko på til det vejr, det nu er. Hvad sker der, hvis det er lige pludselig, der ikke er strøm mere? Nu Jan han slukket for strømmen. Hvad var det, der skete? Ja, der sker vel det, at jeg kan ikke løfte foden af mig selv. Det er fuldstændig slidt. Jeg har det, man kalder en dropfod, og så vil foden hænge i gulvet. Det er meget besvært at flytte den så. Jeg står og havde lidt dårlig samvittighed, fordi kunne man risikere, at du væltede, fordi lige pludselig så og mistede balancen? Ja, det kunne man godt risikere, men nu er Jan så heldigvis så flink, så han sagde, at nu slukker jeg altså for strømmen, for ellers så var jeg styrtet på næsen. Jan siger, at når du har gået med det et stykke tid, så kommer du til at gå fuldstændig ligesom du gjorde før i tiden. Ja, jeg kommer i hvert fald langt hen ad vejen til at have en mere normal gang, end jeg har haft. Ja. Og da vi filmede dig nu, så har du bare lige prøvet at have det her på i 5 minutter, og så går du for vores skyld. Men du kan få en meget pænere gang. Ja, det er ret nok, at her der ser det måske ikke lige så pænt ud, som det kunne gøre, men med den øvelse, jeg har haft, da jeg lånte det de 3 dage, der var det væsentligt pænere.